Nu kommer der to charmetroller mere, der er lidt anderledes. Det er to labander, og de har faktisk huseret i Eldorado før, men aldrig før med deres nye og kommende turnéorkester. Det er Laban, der skal præsentere en af deres helt nye sange, og vi sætter fuld blitz på, for her kommer det nemlig med et kamera. Fest i studiet, og sådan skal en god afslutning jo være, for inden at bo er alting godt, kan vi fremkalde den sidste nyde her med Laban via et kamera. Og slut er det, og jeg skal også skynde mig, jeg skal til en reception inde i byen, som jeg i øvrigt er så knotten over ikke at være inviteret til, så jeg er lige ved ikke at gå med. Hej så længe.